Vi er i gang med at arbejde med synopse i dansk, og det gør vi, fordi I til sommer skal op i mundtlig dansk prøveform B. Midt i april, 10 skoledage før den første skriftlige prøve, der skal I trække lod om, hvilket fordybelsesområde I skal op i. Og fordybelsesområdet, det er jo de områder, vi har arbejdet med i dansk i løbet af 8. og 9. klasse. Det kan være en genre, det kan være, at I trækker en novelle eller en kortfilm, eller en fortællende journalistisk tekst, f.eks. en reportage. Det kan også være en periode, romantikken, det moderne gennembrud, skal vi arbejde med. Det kan være en forfatter, Jesper Wung-Sung, skal vi helt sikkert have på. Og så kan det være et mere bredt tema, som f.eks. svigt, som vi også har arbejdet med. Og hvis I trækker et bredt tema som svigt eller møder, så må I selv bestemme, hvilken genre I vil op i. Om det skal være kortfilm, eller digt, eller kunstbillede, eller hvad det skal være. I skal selv vælge jeres prøveoplæg. Og et prøveoplæg, det er den tekst, I nu vælger at arbejde med. Og når jeg siger tekst, så mener jeg også kortfilm, reklame, kunstbillede. Det kalder vi også tekster i dansk. Og her er det vigtigt, at det er en tekst, vi ikke tidligere har arbejdet med. Og prøveoplægget, det skal være på dansk. Hvor langt skal det sådan cirka være? Jamen tekster, de skal være 5-10 sider. Og hvad så, hvis man har valgt en kortfilm? Så skal den vare imellem 2-10 minutter. Okay. Ja. I får 10 lektioner her på skolen til arbejdet, hvor jeg skal vejlede jer. Og jeg må vejlede jer i, hvordan I skriver synopsen. Og jeg må vejlede jer i, hvilke analysepunkter I vælger. Jeg må ikke hjælpe jer med at analysere. Det skal I selv gøre. Så. I forhold til at finde den her tekst, så kan I lede på i novellesamlinger. For eksempel, hvis nu det er en novelle. Hvis det er en kortfilm, så kan man gå på Filmcentralen. Der ligger nogle gode eksempler derinde. I kan bruge biblioteket på Dansk Gyldendal. Og hvis nu I skal op i en artikel, eller gerne vil op i en artikel, så kan I bruge Infomedia til at søge artikler. I kan også gå på biblioteket. Når I så har fundet jeres tekst, så skal I i gang med at analysere. Og det er rigtig vigtigt, at I analyserer, før I skriver synopsen. Der simpelthen laves en dybdegående analyse af den her tekst. Og det kan også godt være, når nu I har valgt jeres tekst og begynder at analysere den, at I finder ud af, den har faktisk ikke det, jeg leder efter. Der er ikke nok dybde i den, eller jeg kan ikke komme ind på de punkter, jeg gerne vil. Så skal man også være klar på at ligesom vælge en anden tekst. Så man skal igennem en del tekster, før man vælger den endelige tekst. Når I så har analyseret den her tekst til bunds, og I har overstreget jeres novelle, hvis det er en novelle, så skal I til at lave synopsen. Og synopsen, det er en form for sådan udvidet disposition. Det er et menukort, som man har med til prøve. Og den består af en forside, og hvor der står nogle faktaoplysninger, og så står der begrundelse for, hvorfor I lige har valgt det oplæg, prøveoplæg, og så skal der være en indholdsfortegnelse med nogle analysepunkter og nogle forklaringer til, hvorfor I lige har valgt de analysepunkter. Ja. Udover det, så skal der være en perspektivering til en tekst, vi har arbejdet med, eller en tekst fra pensum. Yes. Så vi kommer til selve prøven. Og der er det rigtig vigtigt, at I kan fremlægge det, I har at sige. I har 10 minutter til at fortælle om jeres analyse. Og det er vigtigt, at I er frie, så I virker overbevisende, og man kan høre på jer, at I forstår den her tekst. Hvad må man egentlig have med til prøven? Til prøven, der må du have din synopse med. Du skal have din synopse med, og du skal have din prøvetekst med. Okay. Og du må også godt have nogle noter med, men du kan bruge synopsen til at skrive noter på. Og så har du din tekst med, hvis det nu er en novelle, eller en artikel, eller et digt. Så kan du overstrege den her novelle, understrege, skrive noter ud siden. Hvis det er en kortfilm, så har du selvfølgelig kortfilm med på din computer. Reklamefilm, du har dit kunstbillede med. Og så har du nogle noter med, du kan støtte dig til. Ja. Men I må ikke have noget færdigt manuskript med. Yes. Så er det også sådan, at man skal læse et stykke op fra sin tekst, og hvis man har trukket en, eller arbejder med et prøveoplæg, hvor det er en tekst, så er det fra selve den tekst, man læser op. Hvor langt skal det sådan cirka være? Man siger, det er en halv normal side, og det svarer til 650 bogstaver. Ja,
Og hvis nu man ikke har en tekst, men en kortfilm, eller reklamefilm, eller kunstbillede, så skal man vælge en tekst selv. Og det skal helst have relation til det emne, man har. Så nu for eksempel, hvor I arbejder med den kortfilm, der hedder 100 meter fri, så kunne man vælge en tekst, der handler om sorg eller det at komme videre. Man kan også vælge en fagtekst om kortfilm. Yes. Tid. 10 minutter til fremlæggelse. Og så er der 10 minutter til, at censor og lærer sådan spørger ind. Vi har en samtale omkring teksten og det danskfaglige arbejde. Ja, har I ellers nogle spørgsmål? Hvis man sådan ikke lige er så kvik, når man skal snakke bagefter, ja, og man kommer til at klunde lidt i jorden, trækker det så ned fra selve karakteren? Ved du hvad, vi vil gøre alt, hvad vi kan for at gøre prøven så god som muligt for dig. Det skal være en god oplevelse. Så vi har nogle spørgsmål klar, og så skal vi nok få dig på sporet igen. Yes. Ja. Har I ellers nogle spørgsmål? Nej. Så er I klar til at gå i gang? Ja. Yes. Sådan.